autotek. Sådan der, nu filmer jeg. Og så skal vi ud og køre nu sådan nogle. Nu skal vi køre som om vi ikke har kørekort. Ikke? Brum. Kører som en idiot. Og især... Nej, hvad laver du? Wait. Nej, jeg vil sgu ikke blive bandskabt. Er du med så? Ja, det er godt, du står. Vi kører bare som om vi ikke kører kort. Ikke Silas. Og det er også fordi, det har vi sgu da. Det har jeg heller ikke. Ja, jo, jeg har trukket mit kørekort i Legoland. Der har jeg trukket mit kørekort. Whee! Hvad laver du? Woohoo! Mit navn er Duf. Ej, skal vi ikke køre som af helvede høn? Det er meget sjovere. Især når jeg filmer. Wow. Kæft en dårlig betjent, der kører, mand. Ja, jeg har heller ikke noget kørekort. Jo, fra Legoland. Okay, idiot! Lol. Rip hans bil. Oh, fuck. Han snakker med politiet. Jeg tror, jeg er på politiet efter. Lag. Hvad der er mere fucking lag? Jeg kommer oven på nu. Yeah, boy. Ja. Kom nu, lortedør. Jeg er på vej. Hvad? Kan du ikke gøre det? Kan du ikke? Det kan jeg heller ikke, når jeg lægger i helvede. Hvad fanden laver politiet her? Hvad laver du lige nu? Hvis de har våben, så må du gøre. Ja, så må du nok det. Oh my god, jeg er lort her at bygge. Hvordan der, det er spil. Hvad har jeg gjort? Der skyder efter os. Hvorfor er det, du laver den her? Jeg skal op på taget. Ja, det må du ikke. Skal jeg så fjerne det?
Jamen, det er vores ejendom. Jeg har købt huset. Jeg må godt. Sig lige det først. Nå, Skov. Skov! Det er ikke Skov, det er Skovgaming. Det er ikke Skov. Jeg sagde Skov. Skov ved mig. Så jeg vil gerne lige høre dig. Du kørte ind i folk som politi. Det er fordi jeg har trykket mit kørekort i Legoland. Okay. Du bliver nødt til teamband, Hvad for en fisk? hvis du kører ordentligt til band. Okay, jeg skal Hvis du nok ikke køre kører ordentligt. ordentligt, så bliver du nødt til teambande. I hvor lang tid? I hvor lang tid? What the? Okay, så skrider han bare fra mig. What the fuck is going on? Nej! Hvad er det nu, admin? Admin er jo fucking sted. Nej, hvad laver du? Er der en admin her igen, eller hvad? Bare fordi vi bygger på taget! Ja, og du har tilføjet mig til den. Så jeg kan ikke se det ulovligt. Du er klar over, at jeg filmer lige nu, ikke? Hvorfor kan man gå igennem den? Hvordan gør man så, man ikke kan gå igennem den? Tidas, hjælp mig nu lige. Jeg kan ikke finde ud af det her lort. Oh my god. Kan man ikke have fagting? Gå væk. Jeg skal ned og snipe. Eller... Jeg overvejer at skyde ham. Er de flere? Okay, vi skyder på samme tid. Hvorfor tør du ikke det? Har du dræbt den ene af dem? Lol, der er en politimand, skal nok komme. Ej. Så bliver jeg da fjernet fra det her job 100p. Tror du ikke det? Og det vil jeg helst ikke. Ah, de har fundet os. Fucking gay. Jeg har lige på hovedskuddet. Jeg overvejer at skyde. Jeg vil sgu ikke have band. Jeg vil heller ikke misbruge mit job. Selvom jeg faktisk gør det lige nu. Eller da jeg kørte. Hvad fanden er du ved at lave? Så derfor skyder jeg på den her bil, så den kan springe. Åh, fuck, det er nok deres bil. Politiet er der, strisserne er dernede. De må ikke se os. Vel? Wow. Det der gav ikke en skid mening. Legend like noob. Det var ikke mig. Sig det ikke var mig der skød på en bil. På en pink bil. Sig det ikke var mig. Ah, fuck. Kom. Oh my god. Hvem fanden tager billeder? Ah, din. Nej, hvorfor skælder jeg dig for Mark?
Og du hedder Sil. Ah! Shit. Når du laver en brud op, eller hvad? Hvad fuck, der er nogen. Hej med din idiot. Hej. Hvad er der? Du må ikke tage billeder her. Det... Jeg kan bare lade være med at tage billeder her. Når jeg siger, at man ikke må tage billeder her, så må man ikke tage billeder. Du er klar over, at de har hus lige nu. Oh my god, hvad laver de? De hopper om på min bil. Må jeg nakke dem? Eller ambulancemanden. Hvad er du ved at lave, Silas? Okay, what the fuck? Hvordan kører de lige? Okay, de har også trykket deres kørekort i Legoland. Kan jeg jo se. Babu, babu, babu. Hvorfor brænder på at hele min bil? Hey, Gå væk! Kom ned. Ja, sådan. Ned! Det er vores tag, det her. Hvordan kommer I herop? Au, hallo, jeg skal spørge om noget, De har også sat op. Undskyld. Nazist. Hvad er der? Du kan selv være en Hvad? Jeg vil gerne Du give fuck med af. kids. Okay. Nak dem. Hvor? Nå, tak. Bare rolig, det er ikke dig, vi skyder efter. What up? Hvad sker der heroppe, drenge? De er oppe Det går på ikke, vores det er ikke. tag, og det vil vi ikke have. De har våben! Vil du lige gå væk? Hvis Jeg ikke... skal nok gå, slap af. Jeg går, bare rolig. Niels, må jeg lige spørge dig om noget? Prøv lige at komme med. Fordi, Jeg ved godt, du har et hit på mig. Medic! Jeg kalder på admin. De må Jeg ikke skal bare da lige ikke... have en bøde for det. Vil du hjælpe? Du fik dem. Må jeg så lige stamme dig først? Fik du dem begge? Nej, du har da dræbt to. Hvad sker her? Vi... vil du ned? Ned, så er det nu. Skal jeg bare lige hilse og sige. Ja. Væk våbnet! Nu! Jeg har våbenlicens, ja. Okay. Silas, jeg har gjort, så de ikke kan komme op. Ja, hvis du sker en gang til, så får du altså resten. Ej, Hvorfor kunne du bare ikke lave en vej op? Hop derover. Jeg har noget, du har et hit for mig. Det står lige hvis det skal. Jo.
Okay, politiet stopper hernede. Det er faktisk ret creepy, synes du ikke? Den skal tættere på. Har du ikke nogen bolser? Oh my... min fod. Jeg stopper snart videoen, fordi der er ikke rigtig så meget at lave ind på den her dårlige server med de dårligste admins nogensinde. Hvor man ikke engang må bygge en enkelt prop et sted. Uden at få en warn. Og en warn, det er en advarsel. Så hvis man har for mange af dem, bliver man kick eller ban i noget tid. Så det har jeg prøvet før. Bare permanent på Starbucks. Så jeg er ved at lave en, hvad fanden hedder det? Unban request. Ja. Og det var bare det. Og vi skal bare stå og holde øje med de idioter. Så det var den video.